Nu går vi klar til at sejle med det, der hedder et lukket U. Det vil sige, at vi skal samle noget olie op med hjælp fra hjemmeværnskutteren, som ligger herude bag ved os. Vi kører 400 meter spæring ud med en trods i enden, således at de kan samle den anden ende af spæringen op. Og så skal man forestille sig, at vi ligesom trækker et U efter os, hvor vi så kan sejle rundt og samle det olie op, der er spildt. Og vi har 200 meter på hver trommel, så lige nu kører vi det ud, puster det op, får det ud i vandet, så vi ligesom gør de 400 meter klar. Og når vi så er klar med de 400 meter, jamen så giver skibet besked til hjemmeværnskutteren om, at nu kan de samle op. Og så begynder skibene internt at kommunikere, således man skaber det her lukkede U. Og når det ligesom er etableret, så kan de sejle rundt og samle den her olie op. I toppen af selve flydespæringen har vi en bæl siddende i, som vi puser luft i. Det er så den del af spæringen, som ligger oven på vandet. Og så har man, hvis man kan forestille sig, at der ligesom er en halvanden meter væg nede under den del, som flyder, hvor der ligger en kæde i bunden, som holder spæringen under vandet. Det vil sige, at man ligesom har en væg stående under spæringen, som kan holde på det olie. Hvis man kan forestille sig, så kan olie både være tyndt, men det kan også være tykt. Det vil sige, at det også stikker ned under overfladen. Åh, brug for agterdæk. Hvorfor? Kan jeg ikke bede om en halv knop mere? Du får en halv knop mere. Når man har 400 meter spæring ude, som man trækker efter, enten et eller to skibe, det er man simpelthen nødt til at gøre forsigtigt for ikke at ødelægge materialet. Og så er der den anden faktor er vejret. Er der meget kraftig sø eller vind, men så sætter det nogle begrænsninger i forhold til, hvor godt vi kan indkapsle olien. Hvis søen i bunden af spæringen bliver for stor, jamen så bevæger olien og vandet sig opover eller nede under, hvis spæringen bliver løftet af søen. Ikke?